Hej så folkens, så velkommen til den her video. I kan nok se, at jeg har droppet introen, men det var på grund af, at sidste gang, i sidste video, der blev det helt bugget, da jeg havde min intro til. Så det var lidt nederen, ja. Så nu har jeg bare overvejet at tage det sådan her, uden intro. Jeg håber, det er fint nok. Nej. Okay, det var lidt sindssygt. Jeg håber, det er fint nok med jer. Måske vil det komme til at lagge mindre. Ja, det er fint. Og det lagger ikke så meget nu. Vent, der står nogen deroppe. SV. Der. Nej, det var ikke engang mig, der drejer sig om. Det var der Barky. Indtil der. Og jeg får altid sådan en lag, når jeg laver mit første kill. Eller der. Lige headshot? Nej. Det var bare ikke at lave headshot. Hvad fanden? Klip lige op på bro. Så er jeg tilbage, og jeg fik Basil med. Hej så. Yeah. Og jeg skal defende nu, ja. Og han kommer også selv nu og joiner rødt team. Ja, jeg kommer lige om lidt. Der. Lol. No. Ja, godt. Og sæt en crossbow. Seriøst? Ja, og han nakker mig. Nej, han? Ja. Nej, jeg kan Malte. Ja. Undvig den. Ja, det er det, man kan faktisk godt undvige med crossbow. Den er skide dårlig. Jeg gider i hvert fald ikke. Okay, følg mig ikke, John. Sådan der. Malte, hvor er du henne? Jeg er på rødt team, og hvad med dig? Det er også. Okay, godt. Jeg starter bare meget langt ude fra basen. Jamen, det gør man. Hvor er du henne? Jeg står oppe på broen. Der er du. Jeg kommer op til dig. Jeg elsker den her gun, jeg har. Jeg dræbte lige ham med crossbowen. Det var en ret epic kamp, det der, fordi at ingen af os fik dræbt hinanden. Ingen af os dræbte hinanden. Vi stod bare skudt efter hinanden. Godt nok, jeg mistede ikke noget liv, men alligevel. Jeg klipper lige. Basil står lige derovre, og hans computer spasser. Ja, der er sådan skidt problems ved den. Ej, ikke problems med den. Den gider bare trykke på noget som helst. Gider den ikke? Nej. Tro mig, det oplever jeg hver gang jeg overhovedet laver det første kill. Det optog jeg nemlig lige før, der kommer der et kæmpe lagspræk med mig. Okay. Det er bare de der boks, der er i Red Crucible. Jeg går lige og ser på Steam lige nu, ikke? Ja. Ingen af mine venner er på Steam. Og sådan der. Ja. Kan du rykke dig igen? Nej, men jeg skal lige lukke noget ned og sådan. Okay, vi klipper lige til Basil har fået det i rettet. Vi er tilbage, men vi er desværre mod hinanden. Ja. Nu vil jeg snipe, Basil. Jeg vil snipe dig, hvis jeg kunne. Har du da ikke en sniper? Jo, det har jeg. Men jeg har bare sådan en røvil. Jeg vil tage min allerbedste sniper på mig. Nice. Hav. Jeg fik medikittet. 1. Au. Au, hvem skyder? Det gjorde Panda. Headshot.
your team skal defende. Du ved godt, at der er en fra mit hold, ikke? Mhm. Skal jeg sige, hvad han laver lige nu? Nej. Han planter bomben. Jeg kommer lige til at skyde en af dine venner i tissemanden. Malte, jeg står lige ved siden af dig. Gjorde du? Ja. Jeg så dig ikke. Så du godt det, jeg kigger mig væk? Var det derfor, du bare var sådan... Ja. Ej, hvor nederen. Jeg så dig ikke engang. Hvad nederen er det lige? Når jeg lige var joiner dig lige igen, okay? Okay. Fordi så kommer Det burde du godt kunne. Ja, vi klipper lige til Basil og John igen. Jeg kan se en død. Jeg kan se... Ej, din sniper er også bare sygt OP. Jeg tror nok, jeg lavede headshot. Ja, det gør jeg. Au. Det går ondt, det går ondt. Der står en derhen. Ja, det var bare mit kill. Ikke når det er mig, der bliver skudt på. Okay. Shit, jeg er en parkour-gris lige nu. Jeg har lavet parkour, sådan vildt sindssygt parkour, inden jeg overhovedet prøvede på det. Dø. Malte. Hvad? Child. Det er KS, det der. Men du killstil. Derovre står der en til, som jeg også vil nakke. Som du ikke kan. Haha. I steal your kill. Men jeg fik... Du fik en dead. Hvad? Du fik en dead. Jeg fik not dead. Jeg fik faktisk assassin kill plus XP. Assist kill. Au, au, au. Gå lidt tilbage. Au. Gå lidt tilbage. Au. Holy shit. Klik på 9. Whoop. Han har en sindssyg support. Jeg kan ikke lide ham. Wow, moly. Moly, holy shit. Jeg har jo den samme support som mig. Så jeg er okay bange for ham. Det mærkelige er bare, at han er skide noob. Nå, det var lidt noget lavet. Vi er... nederen start. Du dør bare. Jeg er helt tøst. You will always troll me. Oh shit. Ja, det var en RPD. T6. Hvad laver du, Panda? Jeg tror, Basil mistede connectionen. Ja, jeg skulle lige gøre noget. Okay. Altså med lyd og sådan noget. De skulle jeg bare lige have nogle headsets og sådan noget. Okay. Og imens så kan jeg se, at der er en mand, der bare står og tror, han er pro inde i busken. Seriøst? Ja. Det tror jeg. Og så nakkede jeg ham. Ja. Headshot. Fisk efter hovedet. Fisk efter hovedet, ja. Okay, Malte, har du en kniv på dig? Ja. Godt, så lad os lige dræbe dem alle sammen med kun kniv. Vi er henne ved deres base med vores knive. Og jeg lægger helt ekstremt. Det kan man også godt se på dig. Malte, du løber, går. Det griner der. Det værste er, at det gør du også. Okay, Pis. jeg kunne ikke. Døde du også? Ja. Nå, nu skal de dø. Okay. Jeg skyder efter den. Jeg giver den damage til min. Ja, jeg fik Hvad fik du? en mine. Pau. Sidste gang jeg fik noget, så var det en medikit. Medikit, det er faktisk okay gode. Ja. Jo flere liv du har, jo bedre er det. Pau. Jeg går bare imod deres base. Gør du? Ja. Jeg troede ikke, det var en god idé. Det troede jeg, det var. Det er så fælt sagt. De har faktisk ok meget liv. Hvem? Dem vi spiller mod.
Der er kun én. Er der? Han har faktisk nogle OK gode våben også. Shit, mand, jeg har godt nok dræbt mange. Jeg har dræbt 28, du har kun dræbt 2. På grund af, at du har den OP-sniper. Ikke. Pau. Øj, du tog mit kill. Jeg tager alles kill. Er det egentlig ikke os, der skal defende? Jo, det er det. Har du ikke lagt mærke til en ting? Jeg kan jo gå hen og armbombe den når som helst. Nej, pis. Ved du? Ja, af ham. Hvor er han? Hvad skal vi gøre efter den her runde? Jeg ved ikke, runden episoden af. Ja, dø! Så spiller jeg noget. Ja. Spille Magica. Ja, folkens, måske kommer der sådan en Magica episode ud. Ja. Det bliver grineren. Ja. Folkens, vi er på det sted, hvor vi skal sige hej hej. Og så vil jeg bare sige, please like og subscribe. Husk at tjekke Eko Gaming ud og MB Gaming, som er vores fælles kanal. Så vi ses en anden gang. Hej hej.